Den 1. april 1970 kan man høre i radioen, at Frederik den 9. er blevet afsat, og Erhard Jacobsen er blevet indsat som præsident i Danmark. Erhard Jacobsen er på det her tidspunkt folketingsmedlem og borgmester i Gladsaxe, og det hele er selvfølgelig en aprilsnar, men det er ikke alle, der forstår det, og det skaber lidt revage. Her fortæller Erhard Jacobsen om oplevelsen nogle år senere i radioprogrammet Konfrontation. Og det tog du i stiv arm. Ja, det gjorde jeg. Det var meget sjovt, ikke? Ja, det gjorde jeg, men det gjorde jeg ikke bagefter. Men senere tager du mere alvorligt på vores... Nej, men det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg allerede dengang, da jeg hørte nogle af udtalelserne, som... det var vist Svend Rasmussen, der havde den udsendelse, tror jeg. Nogle af de udtalelser, han fik, hvor der altså var nogle ældre mennesker, han spurgte, de næsten græd, da de hørte... Ja, de troede på det, ja. Ja, de troede på det. Ja. Og det gjorde mig ondt. Så var jeg egentlig ked af, at jeg havde medvirket. Men all right, jeg kunne da godt se spøjen i det.